Alene Kok og Flemming Nielsen, en 26-årig kvinde, er dømt for bedrageri mod kunder og leverandører i forbindelse med messer og arrangementer, hun stod bag. Retten i Horsens idømte den unge kvinde en straf på 1 år og 6 måneders fængsel, hvoraf de 6 måneder er ubetinget. Kvinden er bosnisk statsborger, og dommen lyder derfor også på betinget udvisning, oplyser Sydøstjyllands Politi. Hun blev dømt for 30 tilfælde af bedrageri, databedrageri, underslæb og dokumentfalsk for over 1 million kroner, og hun har bedt om 14 dages betænkningstid til at overveje et ankedom. Den 26-årige stod blandt andet bag messer og arrangementer kaldet Ladies Nights i flere jyske byer. Hun er fundet skyldig i at snyde leverandører og kunder ved at indtaste og hæve større beløb på kundernes konti, end der var købt for. Læs også, skandalemæssige Skanderborg vente med politianmeldelser om fusk. Tørklæde kostede pludselig 10.000 kroner. Den dømte stod blandt andet bag skandaler om brugsmesse i Skanderborg i oktober 2017. Ladies Night skulle have været en aften med underholdning med kendte navne, modeshow og shopping, men den endte med en række kunder, der politianmeldte ulovlige træk på deres dankort. Ved messen i Skanderborg fik kunder trukket op til 25.000 kroner uretmæssigt på deres dankort. Inge-Lise Mejlgaard fra Aarhus fortalte dengang til DR Østjylland, at hun troede, at hun købte et tørklæde til 100 kroner. Men virkeligheden så anderledes ud, da hun tjekkede sin netbank om onsdagen. Der opdager jeg, at der er trukket 10.000 på min konto i stedet for 100. Og så bliver jeg ret bleg, sagde Inge-Lise Mejlgaard. Hun meldte sagen til politiet, da det viste sig umuligt at få firmaet til at tilbagebetale pengene, og Sydøstjyllands Politi modtog dengang 5 anmeldelser i sagen. Læs også, tidligere OW-bunkerdirektør Arne Goddom på 1,5 års fængsel. Det var ikke første gang, at messearrangøren skabte en bølge af raseri og skuffelse efter en messe. Ejer af tøjfirmaet Made 4 Mini i Åbyhøj i Aarhus, Helle Persson Nielsen, skulle i 2016 til messe i Gihuset i Vejle, troede hun. For messen viste sig at være i et industrikvarter i Hedensted. Hun fik at vide, der ville være over 1.000 tilmeldte, men Helle Persson Nielsen skønner, der kom omkring 100. Det var forfærdeligt, for vi stod rigtig mange udstillere og havde ingenting at lave. Mange havde madboder og måtte smide mad ud i kæmpe mængder. Og vi havde jo betalt mange penge for at være med på den her eksklusive messe, har Helle Persson Nielsen fortalt til DR Østjylland. Den 26-årige blev dømt til at betale erstatning i de forhold, hun blev fundet skyldig i. Hun fik også en bøde på 50.000 kroner for overtrædelser af færdselsloven og blev frakendt førerretten i 1,5 år.